strømme vand. Kløversund kaldes det et mystisk land. Tangskårene sejrer i en ny ballade. Fiskene gemmer sig på deres hemmelige steder. Robert lukker med sit mørke grå. Historierne gemmer sig dermed, kan du forstå? Skrubber og tog svømmer stille forbi i dette undervandsparadis, her vil jeg by. Dyk ned i Øresunds favn, hvor vandet er grønt som en dunkel havn. Mellem skibe, fra og sten, et undervandsliv du kalder hjem. Trykker dammen, skjult og stille, et dykkers paradis, fyldt med liv. At dykke er ikke kun tidsfordriv. Søgræs bølger som et grønt tæppe. Jeg flyder vægtløs, lader alt ske. Bunden gemmer skatten fra en svunden tid. Kanoner gamle vrag, de fortæller om stød. Sømandens rejser, de er skrevet i sand. En hemmelig verden kun set fra vand. Øresunds dybder er fulde af liv. Et hav af historier fra et helt andet perspektiv. Ned i